Jeg vil fortælle jer lidt om standardmodellen. Og for at forstå, hvad der er i standardmodellen, skal vi lige prøve at tænke over, hvad universet egentlig består af. Hvis vi forestiller os, at det er det hele universet, så er der ca. 75%, der er det, der hedder mørk energi. Så er der 21% af det, der hedder mørk stof. Og til sidst er der så kun 4% af det, som vi består af, som har det stof. Og hvad er det så? Mørk energi. Som I ved, så udvides universet. Og universet udvides ikke bare lige så stille, det accelererer. Og for at det gør det her, så skal der være et eller andet tryk, et eller andet energi, til at få det hele tiden til at udvide sig, i stedet for eksempel at trække sig sammen, eller bare fortsætte. Og det kalder man så mørk energi, og man siger, at det har negativt tryk. Så det altså skubber ud af. Mørk stof har lidt egenskaber af normalt stof, men vi kan ikke ses. Vi kan ikke se det. Det er mørkt. Men vi kan se det gennem tyngdekraften. Vi kan se, at det påvirker forskellige ting i universet. For eksempel, hvis man kigger på en galakse og dens rotationskurve, så kan man se, at der er en sammenhæng mellem, hvor langt væk man er fra galaksens centrum, og hvor hurtigt den bevæger sig, og hvor meget masse er i den. Men det hænger ikke sammen med den masse, vi egentlig ser, og den masse, den burde have i forhold til dens rotation. Så der må være en eller anden masse, som vi ikke kan se, men som påvirker rotationen af galakserne. Man kan også se på rumtidens krumning omkring tunge objekter. Der hænger det heller ikke sammen med, hvor tunge objekterne, som vi kan se, egentlig er, i forhold til, hvor meget der bliver krummet omkring dem. Stof, de sidste 4%, det er så det, vi kender omkring os. Det er det, vi består af, og jorden består af. Og man kender det også bare ionisk stof. Og hvorfor det? Det vil jeg komme ind på nu. Fordi standardmodellen beskriver nemlig det her stof. Standardmodellen er en model, der beskriver de fundamentale partikler og vekselvirkninger, altså kræfter, der er i universet. I hvert fald, som vi kender indtil videre. Som sagt, så er der både nogle vekselvirkninger og nogle partikler. Og vekselvirkningen, de har nogle bærende partikler, der hedder bosoner. Men stofpartiklerne kalder man fermioner. Fermionerne, de ligger her i standardmodellen. Mens bosonerne er herover. Fermionerne, de kommer i tre generationer. Forskellen på de her generationer er, at generation 1 har den mindste masse, generation 2 har lidt større masse, og generation 3 har den største masse. Alt vi ser omkring os består af generation 1's partikler. Generation 2 og 3 er noget, vi har set blandt andet i partikelacceleratoren. Fermionerne kan opdeles i to slags. Der er kvarker. Der er den. Og så er der leptoner, som er de lettere partikler, de der. Kvarkerne er for eksempel opkvark og downkvark, som er det for eksempel protoner og neutroner består af. Så er der charm og strange kvarken, og så er der top og bottom kvark. På leptonerne er der en elektronneutrino og elektronen, en myonneutrino, myonen, en tauneutrino og tauen. Kvarkerne kan gå sammen flere. Når de gør det, kaldes de hadroner. Hadronerne kan igen inddeles i to grupper. De kan gå to og to sammen, og så hedder de mesoner. Eller
de gå tre sammen, og så hedder de baryoner. Mesonerne, det var som sagt to kvarker sammen, og de kommer i par af en kvark, og så dens antikvark, som man skriver sådan der. Og for alle de her partikler, alle fermionerne, er der også antipartiklerne, det vil sige op har en anti-op kvark, down har en antikvark, osv. Baryonerne, de går sammen tre kvarker, og der er det ikke antikvarker, der er det bare helt normale kvarker, der går sammen 3 og 3. Der kender vi blandt andet protonen, som består af 3 kvarker, og neutronen, der også består af 3 kvarker. Leptonerne, de kan ikke gå sammen flere. De er bare sig selv. For eksempel så kender vi elektronen i vores atommodel, som hænger sammen med for eksempel proton og neutron og danner vores atomer. Som sagt, så er der også de kraftbærende partikler, som hedder bosoner. Og hver boson hører sammen med en kraft eller en vekselvirkning. Der er for eksempel fotonen, som hører til den elektromagnetiske vekselvirkning, eller kraft. Så er der gluonen, som hører til den stærke kernekraft. Og så er der Z0-bosonen og W plus og minus-bosonen. Og alle de tre bosoner, de hører til den svage kernekraft. Udover det, så ved vi, at der findes tyngdekraften. Den er endnu ikke forenet med standardmodellen, men den har stadig en boson, i hvert fald teoretisk, som man kalder gravitonen. Det er så for tyngdekraften. Som I måske kan huske, så blev Higgs-bosonen opdaget eksperimentelt her for ikke så lang tid siden. Og Higgs-bosonen er en boson, der hører til Higgs-feltet. Som er det felt, der giver partiklerne deres masse. Det vil sige, når de her partikler interagerer med Higgs-feltet, så får de deres masse. Det var lige kort om standardblinden. Jeg håber, I lærte noget.